Tavles lille jordbog og viselul. Sweet dreams. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Ogni viso guardo e non sei tu. Ogni voce ascolto e non sei tu. Dove sei perduto amore? Ti cercherò, ti troverò, ti prenderò. Io tento invano di dimenticare il primo amore, non si può scordare. È scritto un nome solo in fondo al cuore. Ti ho conosciuto ed ora so che sei l'amore, il vero amore, il grande amore. Io tento invano di dimenticare il primo amore, non si può scordare. È scritto un nome solo in fondo al cuore. Ti ho conosciuto ed ora so che sei l'amore, il vero amore, il grande amore. Let's get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Let's get to the real thing. Let's get to the real thing. Get to the real thing. Let's get to the real thing. Det går strygende. Det går pænt stærkt. For helvede, jeg er ikke. Og så spoler vi fasten og der. Ja, så skal jeg stå her i 20 minutter, eller hvad? Det er da ikke virket. Det er jo ikke. Jo, men det virker også. Der er luft lige nu. Ja, ikke det lyder. Det er simpelthen Mike-måde at ligge på. Ja, du kan bare lægge sådan der. Mike havde ikke nogen problemer dagen efter. Er det sådan en lille hul? Er det en lille hul? Det ser jo noget ud i år. Det er der måske. Ja. Tak Michael, hvor er det godt du kan. What the fuck? Jamen... Den i hullet, ikke? Det er bare som om, at der skal sidde et eller andet. Der er blokade. Det er der, den skal i. No fuck, altså. No shit. Ja, det er som om, at der luften går ud igen. Ja. Hvis de er inde, så er den lukket. Godt lige sådan 3 mennesker teori. Vældig interessant. Ellers må du bare puste den op. 5 års uddannelse. Ellers må du bare puste den op som old fashion way. Med røven. Ja, så skal du lige stoppe. Men der er også hul i den her. Nej, det er ikke der. Det er sådan nogle skum. Det er puder. Det er sådan nogle luftpuder, eller sådan en ligpuder. Der sker sgu ikke så meget, vil jeg så sige. Du må bruge den gammeldags måde, Jannik. Det ser godt ud.
Jeg tror, hun kommer. Hun er lige på vej. Jeg er fuld. Hallo? Jeg kan mærke, at lugten siger ud. Hallo? Mund til mund. Boys and girls, you are welcome tonight to perform my DJ. I'm looking for a night that we can ignite. I'm running through my past, but I'm totally blind. I'm trying to see my last memory of you. I like what has been, but I want something more. I'm looking for a night that we can ignite. I'm running through my past, but I'm totally blind. I'm trying to see my last memory of you. I like what has been, but I want something more. Morgen på den der kort. Ja, den lige vender om. Hvad skal jeg med den her? Ja, hvad tror du, Brian? Prøv igen en gang. Ja. Nej, forkert, Brian. Hold op med det der. Nej, det går ikke. Jeg har lige taget et par stykker. Og hvad er det, du prøver på at sige? Nej, Kom ned, knæk, kom så. Ja. Jeg kan godt lide, det er. Ej, Vent. Gør det. Hun putter den i munden, når hun er nede på knæ. Ja. Helt ned, Simone. Hun har lært ordentligt op, ikke? Hjemmefra. Du kan ikke snu ordentligt på den måde. Rune, hvad har du lært den? Men det er jo bare... Det er jo standard, jo. Ja. Hun forventer at sidde der længe, jo. Det er jo ikke noget, der kommer lige med det samme. Det tager sin tid. Det er ligesom en god ost. Den skal vente og bare. Er du klar? 1, 2, 4 nu. Og hun kender tricket. Hun må ikke drikke, før den er færdig. Ja, men vi er jo så... Og skal jeg lige spytte noget Vi lidt? er sådan kloge dyrearter. Ja, prøv at grine, prøv at Det er grine. ikke det, man synes. Pas på, du griner. Go! Det er rimelig langsomt, det der. Gør det bedre selv, Brian. Er det dig bagefter? Ja, det var en konkurrence. Det var en udfordring. Det var en Find en øl. Find en øl. Så er der Brian, der skal ned på knæ. Jeg skal sgu ikke ned på det der. Er det? Nej. Lever du? Du står og klatter på gulvet. Ja, men det er på den måde, Brian. Det står jo. Ja, på gulvet. Brian. Simone, hvordan har du det lige nu? Er det dig nu, Brian? Så er Brians tur. Ja, det er Brian nu. Jeg skal lige drikke den her færdig, og så gør vi det. Det er om. Nå, Bill. Kys den. Nu er du på knæ for Simone. Tungen helt ud. Og sådan indirekte tungesnæver faktisk med Simone. Nej, ved du hvad jeg skal gøre? Du skal bare sådan der, og så skal den kun være ude på tungen. Ej, hvor er du ulækker. Er du klar? Værsgo. Godt, Eddie. Det er så forkert ud. Skal han ikke have dobbelt? Hæld det hernede i. Den er klar. Bare hæld resten ned i. Også skumme. Der er mere. Ej, det er gris. Ved du hvad, du sprøjter bare ud over det hele. Det sagde hun også i går. 20 minutes later. Op og då. Hvem er du nu? Op og då. Jeg tror, jeg er Simone. Vi kan gerne blive shot nu. Er det din tur? Så sæt dig ned. Jeg tror, der er pause lige nu. Har det ikke været en time? Upsi. Men ja, det er
Jørgen, vil du ikke skåle? Skatter, John. Skål. Jeg vil gerne skåle med Rune. Skål, Jørgen.